Vi skal døbe Axel i dag, og vi håber, vi kan nå det, inden himlen den bryder ned over os med regn og torden. Jeg gad ikke bare sådan inde i en eller anden trist kirke. Ja, det gad jeg ikke. Så jeg har altid kommet meget på Øksedal. Så jeg synes, det var meget passende. Det er bare et sted, jeg godt kan lide at være. Jeg føler mig hjemme. Vi skal starte med at høre Axel fortælle, hvorfor det er, han gerne vil døbes i dag. Jeg glæder mig bare til, at det er ordnet, og til at se alle dem, der kommer og ser mig og sådan noget. Hvor skal jeg stå der? Så holder fast her. Jeg holder her. Okay? Ja. Så lige fast der. Axel Dubjerg Andersen, tror du på Jesus Kristus som din herre og verdens frelser? Ja. Så døber jeg dig i Faderens, Søndens og Helligåndens navn. Jeg synes, det var fedt, fordi det var lidt anderledes. Det var selvfølgelig lidt ærgerligt, det begyndte at regne lige da det var, men det går nok. Godt, vi samles lige herover, mens Axel lige får et håndklæde om. Her lidt senere, så sådan, mine bedste venner og sådan noget, de kommer lige op og får noget kage og kaffe, og jeg skal lige ind i bad først og lige være tør.